Vibeke Nipper har igen besøgt en arbejdsplads her i regionen, og vi spørger, hvor er I så denne gang? Et øjeblik. Det er ikke hver dag, man får sådan en drøm opfyldt. Vi er på besøg på mejerigården i Thisted. Det er her, hvor de laver det, der hedder Polaris. Og Polaris, det er faktisk en af de største danskejede isfabrikker. Den her, den kan jeg huske fra dengang, jeg var barn. Hvor længe har I egentlig lavet is her? Siger du det? Ja. Jamen, vi har faktisk lavet is siden 1933. Her i Thisted? Men det var før, du var barn i hvert fald. det er her i Thisted, ja. Ja, vi har rødder tilbage til Rønbjerg. Det er sådan, at Sigurd Sørensen, der startede det her i Thisted, han kom fra Rønbjerg, fra Rønbjerg Mejeri. Og han begyndte allerede i 1933 at lave is her. Is ned i samme lomme, så går det hele i stå. Nå. Men når de er så store der, så standser de dernede. Men det er de små is, vi laver, så kører de med op, og så tager de bare lige, og så vælter, så springer papiret, og så falder de ned der. Så vælter og kigger på dem hele dagen? Ja, nej, vi skiftes hver halv time, og se efter, om der er noget is, der ikke er pæne, så skal de smides væk. Nej, så skal de bare smides væk? Ja. Spiser I dem ikke? Jo, vi spiser dem ikke så tit. Hvor mange pakker I af de der i timen? Det ved vi ikke. Det ved I ikke. I har ikke prøvet at tælle dem? Nej. Står I her hele dagen? De skiftes hver halve time, så vi står på samme plads hele tiden. Når de simpelthen bytter rundt ved maskinen. Hvor mange skal der i sådan en plads der? Det er 36. 36? Står I og tæller dem, eller har I sådan lige i hænderne? Det hvor mange? Det er fornemmelsen af, at du står ved. Hvad skal der ske med den der nu? Så skal den ind i fryseren, og så når den er frossen nok, så skal vi have en pyntet med flag og knaller sig. Og så skal det fryse, så kommer den. Ej, den er da flot. Ja. Den må være dyr, sådan en. Ja. Det er ikke noget af det billigste, der. Det er ikke. Hvad er der så i is? Hvad består det af? Ja, det består jo af fløde og mælk og skummelspulver og sukker og noget stabilisator. Altså noget, der gør det stift, simpelthen? Ja, og så vanilje. Og så kan vi så sætte forskellige andre smagsstoffer til. Men det er sådan grundisen, I kører? Det er grundisen. Hvor længe har du lavet den? Den har lavet i 12 år. Så kan du den vel også uden af, eller hvad? Ja, det kan jeg. I begyndelsen var op, der skulle jeg gå og kigge i recepten helt ind. Det skal jeg altså ikke mere. Har du nogle opskrifter? Hvad? Har du en opskrift på den? Ja, ja. Er det den, der ligger herovre? Hele bogen der. Vi går og kigge lidt i den. Det kan jo godt. Det er måske en fabrikshemmelighed, hvad der er i. Nej, det er sådan set ikke. Men her kan vi se. Her har vi sådan en grundblanding, hvor vi er... Det er forskellige kiloer, så når vi laver en forskellig blanding her, størrelsen. Normalt der laver vi alt det der på 10.000. 10.000 kilo? Af gangen. Ja, det er, jeg har jo lov på, samtidig vi laver 25.000 kilo om dag. Smager de godt, det der? Ja, jeg siger, det er den dejlige bedste is, jeg kan få i hvert fald. Er det det? Ja, det er. Hvorfor det? Jo, det er den, syltetøj derinde i. Det kan jeg godt lide. Må man smage? Ja, værsgo. Bare tage? Ja, ja. Alt sammen. Hvad så? Så drikker man bare? Ja, bare spæsen er, så tager vi spæsen. Vil du have noget af den også? Jeg kan tage en også. Bare vi bare stopper, så spiser vi. Bygger vi på spidsen? Mm. Og så
får grisen og resten. Ja. I har både mejeri her, og så laver I is også. Er det almindeligt, at man har det samlet? Ja, det var det jo egentlig for mange år siden. Der var det sådan, at et hvert mejeri lavede is. Og på et tidspunkt, der var der omkring 140 isfabrikker i Danmark. I dag er vi 6-7 stykker tilbage. Og nu er det da, ja, jeg tror, vi er et af de eneste, i hvert fald det største mejeri, som stadigvæk har produktion af is. Og det er vi jo, altså, jeg synes, det er jo en god kombination, fordi vores produkt er jo lavet af fløde, og det har vi jo i massevis af på et mejeri. Hvorfor er det egentlig det? Jeg synes, smagen bliver mere rigtig ved, at det er fløde. Altså for nogle år siden, der lavede vi også is på smør, og der laves glimrende is på den måde, men det er jo en flødeis, og jeg mener nok, det er det rigtige grundlag for at lave isen. Er det derfor, I går tilbage til det? Ja, det er det. Hvad er det for noget, du sprøjter på der? Det er is. Det er is? Ja. Hvor mange laver du sådan nogen om dagen? Det kan blive op til 300, hvis vi har en hel dag. Vi har hele dagen til. Det ser også ud, som om du har prøvet det før. Ja, det har jeg også. Hvor har du lært det henne? Det er udlært bager, så det er derfor. Tror du, jeg kan finde ud af det? Kan du prøve i hvert fald? Jeg kan prøve. Ja. Så skal jeg lige have lydmanden til at holde mikrofonen her. Der er nemlig sådan en larm herinde, så vi skal tæt på med den. Hvad er den? Hvad er det for dør? Du kan begynde på oven med at lave stregeren på oven. Med at lave hvad for noget? Med at lave stregeren på oven. Ja, det er rigtigt. Er det bare lige over? Ja. Lige over her. Så skal du nok holde... Jeg skal lidt gå til. Så skal du nok holde lidt om lidt her, så hold sådan her, heroppe. Ja. Og så tryk hernede. Og så hold løgret over. Så tager den helt løgret op. Og så tryk her. Ja, og så også deroppe også. Jeg prøver. Så en her. Og en modsat her. Ja, en lidt tror jeg. Så op og ned her. Ja. Det har jeg jo engang prøvet på en lavkage, men det er nok ikke det samme. Nok igen holde et anlæg på posen. Hvad er det, du smager efter? Det er vel ikke, om den smager godt, altså? Jeg smager, om den er lidt for sur, om konsistensen er i orden, om den er... Hvis det er for slimet, eller det er for vandet. Nu er det vand i, så skal den selvfølgelig være vandet, men den kan være for kold. Så kan det være noget med sukkerprocent og sådan noget lignende, men det tjekker vi alt sammen kemisk bagefter. Ved du, hvad der bliver af min kage? Den røg ind til side lidt. Hvad vil det sige? Så ser vi på den senere. Hvad er du går og laver herude? Pak alt det, der kommer ind fra fabrikken nu. Pak alt det, der kommer ind fra fabrikken. Du er godt klædt på. Ja. Hvor koldt er der herude? Ja, 25 grader kuld. 25 grader kuld. Hvor meget tøj har du egentlig på? Jeg bare her kigget af, så er det almindeligt tøj indenunder. Og så en hue? Ja. Er det nødvendigt? Ja. Står du herude hele dagen? Ja. Fra klokken 7 til det her. Klokken 3, men lad os lade. Velbekomme. Tak. Jeg kan godt spise sammen med jer. I måske ved at være færdige. Det går lidt for skidt. Ja. Det går lidt for skidt. Velbekomme. Jeg afløser en eller anden. Tak. Hvor er isen henne? Du må gerne tage alt det, du kan spise. Må jeg det? Mm. Jeg har egentlig regnet med, at I sad og spiste is til frokost. Det var først derfor, at jeg tog lige her med. Det gør I ikke. Nej, tak. Har I aldrig trælt de der hatte, I løber rundt med? Jo, en gang imellem. Hvad siger I? Man tror, man har hat på, når man sidder og spiser aftensmad derhjemme også. Der sidder sådan en ret rundt, man kan mærke. Man mærker det der, som er sådan, hov. Oh. Nå nej, den var der ikke. Skal jeg hjemme på? Ja. Hvad er det for noget, der kommer ud af alle de forskellige rør her? Der kommer chokolade ud der. Ja. Og is og jordbær marmelade der. Ja. Og der kommer chokolade ud her ovenpå. Og jordbær marmelade ned midt i. Og så nogle nødder ovenpå. Og det kører bare helt af sig selv? Ja, det gør jeg. Hvad er det så, du skal lave her?
Jamen, der skal vi putte vafler op i her til maskinen, den kan tage. Hvad har du egentlig i din skab herinde? Ja, det er jo hemmeligheder. Det er jo, når vi skal have produktudviklet nogle is, så får vi jo nogle forskellige firmaer, der kommer med nogle nye ting, som de mener, der eventuelt kunne være spændende at komme i isen. Og så det er smagstoffer? Det er forskellige smagstoffer. Det kan både være is, vi kan også få forskellige ting til ost og sådan noget. Men isen, det er jo selvfølgelig det spændende, fordi det ved vi jo, hvordan sådan noget, det skal smage. Så blander vi det. Vi vil helst have det prøvet i vores egen iscreme, fordi vi har jo ikke samme grundopskrift på vores produkter. Så vi vil meget gerne have det prøvet i vores egen. Så får vi sådan nogle små flasker der fra firmaet af. Alt det, der ligger her ved siden af, hvad er det for noget? Det er overskudsis, altså fra opstart, og hvis der er nogle kartoner, der er overfyldt, så bliver de glemt ud. Noget, der er kasseret? Nej, det bliver ikke kasseret. Det bliver varmt behandlet, altså pasteuriseret og homogeniseret, så bliver det genbrugt. Vi plejer gerne at sige, at det, vi sælger, det er en lille glad oplevelse. Det er en lille sjov pause. Folk kommer ikke hen, eller børn kommer ikke hen med penge og vil handle, fordi de er sultne. Eller det er for at have en sjov pause. Så det skal være sjovt. Du har nogle papirer der, du står med os. Er det, vi kan forvente næste år, eller hvad? Jamen, mange gange så dukker der idéer op udefra. Det kan være vores sælgere, der kommer hjem og siger, at man måske kunne lave en is sådan og sådan. Vi følger meget med i vejret. Og sådan en dag, hvor solen skinner, der fordobler vores salg af is. Gør det virkelig? Ja, det gør det. Så meget betyder det. Og det er ikke altid lige rart at have en butik, der er afhængig af vejrlig. Polaris omsætter for 60 millioner kroner om året, og så er de jo altså ikke de eneste på markedet, så vi danskere kan godt lide is. Og så er jeg lige nødt til at fortælle, at nu holder vi sommerferie.